alle sammen. Det er Brian Bengel Brisse her. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen. Det var nok nogle af de bedste clips, jeg har lagt sammen i en video. Så hvis I kunne lide den, så må I meget gerne dele den og like den. Og selvfølgelig også gerne tagge jeres venner. Vi ses.